Sofie M. Hadslev. Nu vil jeg indtage den famøse Lasse Thorning-stilling, som ser ud den ene fod lidt foran og den anden lidt bagud. Så jeg har fået at vide af Torgild, at jeg skulle tage håret løs, fordi så er det lidt mere svingende. Det er samtaler med mig selv og andre. Samtale med T. Det er jo bare det, der sker. Sådan noget sker bare uden videre. Bare uden videre. Det kan jeg gøre for undskyld. Undskyld, som du ikke mener det, og dog. Det er jo ikke min mening, at det skal gå ud over nogen. Nogen, som i mig vel mødt på besøg. Nu skal du gå, farvel og tak. Ja, det er jo mig, der takker og undskylder, nikker, bukker, bøjer. Bøv, busse. Du er en, der dunker dybt i min hovedpine. Samtaler med mig selv. Endnu en time bliver jeg kvalt med tanken, der kommer igen og igen. Er du dig selv? Nu? Generelt? Giver du dig selv lov til at være dig, uden tvivlen om, hvem dig er? Som i mig, hvem jeg selv er. Men fortrængelsen følger mavefornemmelsen helt op til struben, hvor grunden bliver opbygget, og der bliver kvalt i min egen angst og føles så åndssvag. Åndssvag er det, at man har hele sekundet, hele minuttet, hele timen, hele dagen til at være sig selv. Og det, lige præcis, det føles så svært. Samtalen med T. Du er min dommedag i hverdagen. Det er for sent, siger jeg. Du siger, det er aldrig for sent. Det kan du sagtens sige, siger jeg. Det var jo ikke dig, der gik ud over. Det var først nu, hvor tingene har sat sig. Nu, hvor det er endt sådan her. Jeg dømmer dig for ulovlig brug af min frihed. Du er hermed fængslet for evig tid. Tanker til T. Barnet kan lige så godt være til, tænker jeg, når jeg ser på ham. Men det siger jeg ikke. Og der er heller ikke noget barn. Det er barn, der ikke er til. Det kan jeg godt tage mig af, tænker jeg. Men det barn, der ikke er til, kommer ikke til af den grund. Det skal det heller ikke. Ser det mest, når jeg ser på ham. Han siger, hvad er der? Ikke noget. Beriget med mere af det, man ikke har i vente. Mere en forestilling, der ikke har været klar, men som nu står meget mere klar til børn. Samtaler med P. Jeg kender kun dig. Dig, som kan sige, giv dig selv lov til at græde. Jeg græder nu, og du må ikke engang tæt. Jeg kender kun dit navn og kontonummer. Jeg er fortrolig. Du fortrænger benægtelsen af din egen kamp. Giv slip. Det er som om, at der er noget, der slipper lige her. Søg derind, og derefter vil du opdage, hvad det er, der gør ondt. Accepter det som en del af dig. Og i den del af mig opdager jeg, at der er noget andet, der sidder fast. Og sådan fortsætter min endeløse kamp med mig selv. Og jeg skylder dig 600 kroner. En tale. Intentionen var god nok, velment, men ikke meningen, at det skulle komme over, at glasset blev overfyldt og belønnet med en beruselse, så der blev svælg i følelserne. Følelser, der tilhører et voksenliv. At være voksen er ikke nemt. Det ved jeg, og jeg ærer det på hovedet. Nogle gange bliver jeg hurtigt til mange samtlige aftener med endeløs kærlighed, det er sandt. En tro på, at det nok skal gå i familien. Men i øjenkrogen, set mellem levende lys, fyldte bordet flakkende sad drømmen indtørret. Sprængt, måske fortrængt, jeg hørte i hvert fald aldrig om den, gættede mig til den og fornemmede den, som om den var lige så meget min egen.